Hejsa. Jeg vil gerne læse et afsnit op fra min kommende novellesamling. Afsnittet er fra novellen Himlen over Bella Sky, og forhistorien til det her afsnit er, at Christian er blevet smidt ud af sin kæreste Jules. Det er han rigtig ked af, så han begynder at drikke sig rimelig meget ned. Men ikke desto mindre, så prøver han at hive sig selv op til det her middagsselskab. Og det går så ikke helt, som han havde forventet. Hvorfor havde han overhovedet sagt ja til den middag? Søvnen var stukket af med ham igen i løbet af dagen. Han lå vågen det meste af natten, gled ind og ud mellem søvn og vågen tilstand, afbrudt af mærkelige, livagtige drømme. Hen under morgenen faldt han som regel i søvn, og så vågnede han ikke før om eftermiddagen, forvirret og forsovet. Hvorfor er det så svært? Han så sig i spejlet, mens han klædte sig på. Han så bleg ud. Var han blevet 10 år ældre på 2 måneder? Det var, som om hans ansigt ikke rigtig var hans. Trætheden sad i alle hjørner af kroppen, mens han bevægede sig ud mod Frederiksberg. Gammel Kongevej var julepyntet og fuld af liv. Han følte sig som dens antitese. Han gik ind i en skjold burne og købte en obligatorisk flaske vin som gave til værterne. Han lod ekspedienten finde på noget. Så stod han foran opgangen, hvor kameraet af dørtelefonen gjorde ham ilde til mode. Han havde ikke lyst til at blive set på. Han blev bosset ind, blev budt velkommen med et glas hvid champagnegløk. Mørket omsluttede bygningen, og lejligheden var oplyst af smagfulde lamper. Møblementet var som taget ud af Paustians showroom, møbler i træ, stærkt farvede flader, der harmonisk indgik i en større, mere afdæmpet helhed, store planter, fuglefigurer i sølv, i sort og guld. Et tal-R-litografi havde sin egen plads over en loungestol i træ og okseblodsfarvet kernelæder. Julepynten var sølv og hvid i år. Det lyste op som blinkende snifnuk. Over billederne var draperet sølvfarvede designergirlander. Som en kæk detalje var der kravlenisser, som forestillede Donald Trump og Hillary Clinton på bogreolen. Hvert inden Cecilie matchede julepynten perfekt i fluffy hvid sweater og sølvblinkende nederdel. Hun omfavnede Christian. Det er så længe siden, Torsten stemte i. Er du ved at finde dig til rette? Før Christian nåede at svare, spurgte Cecilie. Har du tabt dig? Hun så ud, som om hun egentlig ikke havde lyst til at spørge om noget så personligt, og fortsatte. Den klæder dig utrolig godt, den sorte. Er det CP? Det var et utroligt niveau af small talk. Havde det altid været sådan? Eller gik det bare mere flydende, når Jules havde været til stede? Torsten var en gammel studiekammerat. Det var ikke, fordi de havde hængt ud i stor stil, men det havde været nogle fine aftener, de fire havde haft. Cecilie havde været henrykt for Jules. Hans sprudlende væsel, hans viden om yoga og dans. Det havde virket meget naturligt. Nu virkede det anstrengt. Selskabets fjerde deltager ringede på og kom op. Det er min gamle veninde, Kaja, sagde Cecilie, mens kvinden pakkede sig ud af sin vinterfrakke. Hun var smuk. Hendes hår var sat op i en skødesløs knold. Hun var klædt i en kimono i bohème-stil. I gyldne røde nuancer et stykke stof, der signalerede Nepal, og et par tynde, stramme bukser i ægte læder. På fødderne havde hun halsstøvler beklædt med nitter, der så patineret ud, som om de stammede fra et andet århundrede. Gennemført. Dejligt at møde dig, Christian, sagde hun smilende og selvsikkert. Kaja er en af mine ældste veninder. Hun er ved at lægge sidste hånd på sin Ph.D. om, åh nej, det skal vi ikke snakke om nu, protesterede Kaja. Jeg har lige været til møde med min vejleder, så jeg overgår virkelig ikke at tale mere om det i aften. Torsten kom ud fra køkkenet med en drink til Cecilie. Hvad med dig, Christian? Hvad laver du? Hun så direkte på ham. Hun virkede oprigtigt interesseret. Christian havde en besynderlig følelse af, at ordene ikke ville formes i hans mund. Som om man skulle lede mere efter dem end sædvanligt. Christian havde en skøn sangsære med til os. Du ved, hvad der er godt, Christian, bød Cecilie ind. Og den passer super fantastisk til menuen. Lægger du den på køleskat, sagde hun henvendt til Torsten, der var på vej ud i køkkenet. Jeg er lidt imellem jobs for tiden, han fortrød i det samme, han havde brugt, så latterlig en vending. Amerikaniseret pis. Det var, som om hans vokabularium var indskrænket. Christian er kulturjournalist og fotograf. Du er uddannet kunsthistoriker, ikke sandt? Du eksperimenterer også med lidt billedkunst, ikke? Billedkunst. Hvor kom det fra? Tænkte Christian. Er det en antagelse, der er opstået ud fra klatmalerierne på Ninas atelier?
Fotograf, spurgte Kaja. Tager du portrætfotos? Ja, jo, jeg tager billeder af mennesker, men mest i journalistisk øje med. Jeg har leget lidt med portrætfotos, men det er lang tid siden. Jeg kunne ellers godt trænge til nogle nye fotos til min hjemmeside, sagde Kaja. Den kunne godt trænge til at blive piftet lidt op. Christian har et øje for detaljer, tilføjede Cecilie med tryk på øje, som om der var noget esoterisk ved det. Du bidrog til at promovere den der udstilling om Hammershøi i Toronto? Jo, det var vel en eller anden form for succes, sagde han. Åh, den jyske beskedenhed, lo Cecilie. Hvor er du fra, spurgte Kaja. Jeg er selv fra Horsens, tilføjede hun. Jeg er født og opvokset i nærheden af Struer, men jeg har ikke været der i årevis, undtagen til en begravelse for nylig. Men det var jo knap så munter en anledning. Hvert ord, der kom ud af hans mund, blev reflekteret af en allestedsnærværende kritiker, så snart det var kommet ud. Han undrede sig over den hyperrefleksivitet, der pludselig prægede hans tanker. En begravelse, sagde Kaja. Var det noget familie? Nej, det var en gammel veninde. Det var en trist anledning, sagde han. Hun havde begået selvmord. Det var dog tragisk, sagde Kaja. Det er jeg ked af at høre. Tak, sagde Christian. Cecilie bød ind. Jeg synes, selvmord er noget af det mest egoistiske, man kan foretage sig. Der er så meget, man kan gøre, før man tager det valg. Man vil aldrig byde sine pårørende at stå med det lort bagefter. Var det ikke forfærdeligt for de pårørende, Christian? Spørgsmålet var nok, om hun var meget syg, end om det var en egoistisk handling. Var hun psykisk syg? Ja, hun havde været ind og ud af afdelingerne gennem en del år. Men jo, det var selvfølgelig hårdt for hendes mor og hendes venner, sagde Christian med diplomati. Alligevel, sagde Cecilie, der er så meget, man kan gøre for at hjælpe sig selv. Måske havde hun ikke overskud til det fra den position, hun var i, foreslog Kaja. Men man har da et ansvar for sit eget liv, sagde Cecilie. Christian nippede til sin champagnegløk. Han brød sig ikke om den drejning, konversationen havde taget. Han følte sig skamfuld over, at han havde bragt sig noget så trist på bane. Gløggen var noget forfærdeligt sødt stads. Han kunne ikke drikke den hurtigt, men han ville gerne have alkoholens forløsende virkning, så han kunne blive lidt mere festlig. En øl ville være bedre. Torsten var gået ud for at se til maden. En lille pige kom ind i stuen med en bamse i favnen. Er du her, skat? Er filmen færdig? Sagde Cecilie. Pigen rakte bamsen frem mod Christian. Den var udformet som en naturtro los. Hej Rosa, sagde han. Hvad hedder din bamse? Pigen svarede ikke, men bed lidt i lossens øre. Den er sød. Hvad er det for en? Mis, svarede Rosa. Den ligner lidt en los. En losmis. Ved du, hvor lossen bor? Hun rystede på hovedet. Den bor ude i den store, dybe skov, højt mod nord. Der, hvor der er koldt og sne. Oppe i fjellene. Den bor også i Sverige. Kan du huske, at du har været i Sverige med mor og far? Hun rystede igen på hovedet. Ved du, hvad lossen kan? Sagde han, og tog fat i bamsens ene pote. Den kan gå på sneen. Den har nemlig rigtig meget pels på poterne, så de virker ligesom snesko. Han efterlignede et par pelsede poter på sne. Rosa lå med ansigtet gemt bag bamsen. Så jæger den hare i sneen. Pigen var begejstret. Hun lå og gemte sit ansigt bag bamsen og trykkede sig ind til sin mors stol. Cecilie og Kaja sad og så på hinanden med utilsløret beundring over det nuttede sceneri. Hvor ved du alt det fra, spurgte Kaja. Cecilie. Christian lå lettet over den situation, over den drejning, situationen havde taget. Undskyld. Jeg har set rigtig meget BBC Earth med David Attenborough, sagde han, lettet over for varme sin evne til at tale lidt op. Han havde stadig fornemmelsen af at være hul indeni, at være iklædt en maske, der ikke var hans. Så, Rosemynte, så er det vist tid til at putte sove. Skal mor læse en historie for dig, skat? Manden skal læse en historie. Manden skal snakke lidt med de voksne, skat, sagde Cecilie, mens hun bare pigen ind på sit værelse. Jeg vil hellere læse historie, tænkte Christian mat. Hvor er du god til børn, sagde Kaja og smilede strålende. Christian vidste ikke, hvad han skulle sige til det. Så er der serveret, sagde Torsten fra køkkenet. Forretten var en jordskogssuppe med trøffelolie. Hovedretten var en sesambagt pikvar, serveret med omelet med krabbesalat. Desserten en affogato med espresso og uopvarmet honning fra fynske økologiske frugtplantager. Vinene begyndte at gøre deres arbejde. Det virkede som en blodtransfusion, en tilbagevenden til det sted, han kendte. Kaja kunne alligevel ikke tie stille om sin opgave. Ordene kom som farvestrålende kugler fra et romerlys. Christian kunne gemme sig i det. Han var lettet over ikke at være centrum for opmærksomheden, når han ikke havde noget at sige. Det var
Fint at læne sig tilbage og lade en let beruselse tage ham et sted hen, hvor der kun var nuet. Det var fint. Det føltes almindeligt og beroligende. Som en mulighed for en gradvis gentilpasning til socialiseringens allestedsnadværende krav. Hvor var det dog forpulet krævende, og hvor han dog savnede Jules, så det gjorde ondt helt ned i fødderne. Det lå som et tæppe af smerte under alting. Alligevel lykkedes det ham at tale sig ind i sin begejstring for billedkunst. Hammershøjs solstrålers metafysiske rum, det rasende landskab bag Bigums kyssende sorte skeletter, Andersens vilde, mandshøje, lakerede collager. Cecilia og Kaja sad lænet ind over bordet, mens de lyttede og smilede. Der opstod en ændring i stemningen efter kaffen. Hans bedstemor ville have sagt, at der gik en engel gennem stuen, for selvom han var blevet behageligt fuld, bemærkede han det. Blikkene blev pludselig meget indforstået. Stemningen besynderligt sakral. Thorsten begyndte med maskulin alvor. Christian, der er noget, vi har talt om. Han så ned og rødmede. Hvad var det her? Vi har talt om, at måske er det bedre, hvis Thorsten var blevet fuld og fumlet med sin drink. Cecilie overtog. Ja, jo, altså, vi har talt om, vi har drøftet, at det kunne være en mulighed, at... Nej, Kaja, måske skal du selv forklare det. Naturligvis, Kaja smilede som en studievært, der overtog speaken i en nyhedsudsendelse. Det, vi har drøftet, er, om det kunne være en mulighed, at du agerede sæddonor for mig. Jeg er i en situation, hvor jeg meget gerne vil have et barn, og jeg er klar til at opdrage det på egen hånd. Jeg har udsigt til en god stilling, når jeg er færdig med min Ph.D., og derfor har jeg fuld økonomisk råderum. Og du har altså ikke nogen forpligtelser i den forstand, bød Cecilie ind med en beroligende håndbevægelse. Men vi tænkte også, at med den situation, du er i, så er det måske en kærkommen mulighed for at bringe et helt nyt indhold ind i. Du er jo sådan et godt menneske, kærlig og god til børn. Jeg vil kalde det for en win-win situation, sagde Thorsten, og drak en tår sin øl og så ud i luften, som om han ikke selv var klar over, hvad det lige var, han havde sagt. Og jeg vil gerne have, at mit barn kender sin far. Det er så vigtigt at vide, hvor man kommer fra, og kende sit ophav. Christian blev ædru med et slag. Han så vantro fra den ene til den anden. Han var mundlam. Han havde brug for frisk luft. Nu. Han rejste sig hurtigt og gik ud på altanen. Han knugede hænderne hårdt om rækværket. Mærkede rimen smelte under hans hænder. Han stirrede på nattehimlen. Orion brændte igennem byens lys. Det susede i hans hoved. Thorsten kom ud på altanen. Christian stod med ryggen til og så ud i mørket. Men han kunne mærke, at det var ham. Han havde ikke lyst til at vende sig om. Tårerne pressede sig frem mod hans øjne. Thorsten lagde hånden på hans skulder. Hvis idé var det her, sagde Christian uden at vende sig om. Det var vores allesammens idé, begyndte Thorsten, som i Cecilie fandt på det. Thorsten svarede ikke. Gjorde hun ikke? Christian vendte sig om imod ham. Vi tænkte begge to, at du havde brug for et nyt indhold i dit liv, og Kaja var meget interesseret. Så I har siddet og diskuteret det manglende indhold i mit liv med en person, jeg ikke har mødt. For helvede, Thorsten. Jeg er fucking nede. Hvordan helvede kan I? Hans stemme knækkede over. Jeg kan ikke engang tage stilling til, hvilken trøje jeg skal på om morgenen. Drikker som et hul i jorden. Og så kommer I med det her malproportionerede forslag om, at jeg skal levere sæd og være far til et barn, hvis mor jeg først møder i dag. Og hun sidder og konverserer mig og spørger mig ud om min profession, som om hun ikke vidste en skid om det i forvejen. Og så viser det sig, at I har givet hende samtlige detaljer om mit liv på forhånd. Et stort skide skuespil. Han græd, han var pinligt berørt over det. Han havde ikke lyst til at vise svaghed i denne situation. Hvordan havde I tænkt, at det skulle foregå? Har I også planlagt det? Skulle I overvære samlejet, eller hvad? Thorsten rømmede sig. Nu synes jeg ikke, du er helt rimelig, Christian. Du har været nede i lang tid. Det er 3 måneder siden, I gik fra hinanden. Du er ikke kommet videre med jobsituationen. Er du ikke ved at komme ind i en slags ond spiral? Cecilie flåede døren op til altanen. Hun lignede en virvelvind. Christian, vi troede, du ville blive glad. Han følte sig som op, trængt op i en krog. Det var, som om hans bevægelse foregik i vand. Jeg blev nødt til at gå. Christian gik ud i entréen, tog sin frakke på. Lydende musikken fra anlægget i stuen virkede mudret og fjern. Op med humøret, sagde Thorsten. Lad os tales ved om et par dage, når vi er friske igen. Cecilie kastede sig om halsen på ham. Så greb hun ham om skuldrene og så ind i hans ansigt. Han kunne lugte hendes søde ånde, hun viskede fortroligt. Christian, du er, hvad du tænker, det ved du godt, ikke?
Vi skaber vores egen virkelighed. Du fortjener det bedste, og du kan opnå det. Jeg vil virkelig gerne være der for dig. Hendes ord var ladet med intensitet, som om vigtigheden af dem angik deres begges liv. Stop, viskede han. Åbnede døren og gik ud. Han holdt fast i gelænderet på trappen for ikke at falde. Nede på gaden var der næsten tomt. Den rolige sidegade dirrede af stillhed i frost og mørke. Han følte sig tømt for kræfter. Det, der lige var sket, de ord, der var blevet udvekslet, synes jeg har foregået for århundreder siden. Et déjà vu. En ond spiral. Det føltes som en dom. Den måde, det var foregået på. Han havde ikke lyst til at lade ordet overgreb stige op i bevidstheden, men det var næsten sådan, det føltes. Den planlægning, de havde omgivet ideen med. Var det ham, der var forkert på den? Burde han i virkeligheden tage imod den med kyshånd? Skaber af vores egen virkelighed. I så fald havde han skabt forkert i overvis. Han havde lykkeligt forelsket sin kæreste, mens denne foretog sig noget langt mere korrekt med sin tankegang, siden han nu var blevet lykkeligt forelsket i en anden. Og nu dette livsændrende, generøse forslag. Han følte sig beskidt, som om han havde kastet sig selv i kloakken. Han strædte sig op mod vinden. Han var sig sine tanker pinefuldt bevidst. Hver enkelt tanke var en fraktal, der bredte sig i en vifte af nye tanker. Hver enkelt gren lagde en ny vifte af metalag oveni. En cyklus af tanker, der snurrede rundt og rundt. Følelsen blev næsten fysisk. Han blev svimmel. Han måtte hjem. Han så sig tilbage. Nogle biler drev langsomt forbi som sorte marsvin i en vandverden. Men dernede, en fri taxas grønne skilt. Bioluminescens i et mørkt hav. Han prægede den.